I den her video her, der skal vi snakke lidt om de her. Og det er maskeholdere fra Pony. Og det her, det er en reklame. Jeg er ved at strikke en Ravland cardigan oppe fra og ned. Og nu skal jeg have sat ærmerne i hvil. Og du kan også sagtens bare sætte i hvil på en tråd, og der linker jeg lige til en video her, hvordan du sidder i hvil på en tråd restegarn. Men man kan altså også få de her, hvad hedder det, pony maskeholder her, der kan lukke. Så nu skal du bare se her, jeg fører bare maskerne over. Jeg har strikket frem til mit ærme, og så fører jeg maskerne over. Og den her pin her, den er lige lidt mindre end, end dem jeg strikker på, men det gør ikke noget, fordi at maskerne, de skal jo bare være i hvil. Og hvis du gerne bare vil strikke dine masker direkte af pinden, så skal du begynde i modsat side, fordi at den her pin her, den kommer til at være i den anden side. Men for mig, der spiller det ikke en stor rolle. Jeg kan flytte dem ret hurtigt. Sådan der. Så har jeg fået sat alle ærmets masker i hvil, og så trækker jeg lige lidt i min strikkepind, så maskerne ikke falder af. Det, der så bare er så pivsmart nu her, det er, at i den ene ende, der har den her røde prop, og den stikker du bare lige på din strikkepind, sådan der. Sådan, så har jeg ærmets masker, der hænger her og er totalt sikre, og jeg kan bare fortsætte her med at slå masker op under ærmet og strikke videre, og der er ikke noget, der hænger og er stramt eller noget som helst. Det er bare så fint. Jeg er rigtig glad for dem her til voksne. Når jeg strikker til børn størrelse 2 år, hvor jeg også har prøvet dem, der er jeg ikke så glad for dem. Der synes jeg simpelthen, at wiren den er for hård. Der vil jeg hellere bare sætte i hvil på en tråd. Der kommer de lidt i vejen. Så, men til en voksen sweater, som her en XXL, der er det bare super, super fint. Og det ser så sådan her ud, når ærmet det er sat i hvil, og man strikker videre her. Sådan. Så er der slet ikke noget, ligesom, der hænger og flandrer, og det er utrolig nemt at sætte maskerne her tilbage på pinden igen, når man skal strikke videre. Og som sagt, hvis man bare gerne vil strikke direkte af pinden, så skal man bare sætte maskerne i hvil fra den anden side af.